har taget trukkort, eller er i gang med at tage trukkort, fordi min arbejdsgiver, han gerne vil have det. Vi til daglig, der er faktisk ikke, vi har ikke nogen medarbejdere, der ikke har trukkort, og fordi det er nødvendigt i vores, på den virksomhed, hvor jeg er, at vi kan overlappe hinanden, når den ene er syg, så er det rart, at vi alle sammen bliver trukkort. Så derfor har min arbejdsgiver, han har bedt mig om at få taget trukkort.